Sig den hemmelige kode. Fars tykke mave. Det var rigtigt. Fars tykke mave. Jeg synes, det er en ret fjollet kode. Mor, inden du kommer herop, skal du tage støvlerne af. Selvfølgelig. Far, du kan også godt være her. Sig den hemmelige kode, far Gris. Må jeg ikke godt få min egen kode, tak? Nej! Åh, så pytte. Fars tykke mave. Det var rigtigt. Bare kom ind før, far. Tag støvlerne af. Jeg tror ikke, jeg kan komme igennem døren. Det er fordi, din mave er for tyk. Jeg har det. Far Gris kan kravle ind oppefra. Gurli, Gustav, mor Gris og far Gris sidder oppe i træhytten. Jeg er bare helt vild med træhytten. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg vil ud. Det var godt, Gurli. Men er du sikker på, at du ikke vil besøge mig i mit hus? Ellers tak, bedstemor. Jamen, så må bedstefar og jeg jo prøve, om vi kan spise alle mine hjemmebagte småkager helt alene. Småkager! Bedstemor Gris! Her er mine hjemmebagte småkager. Men hvis du vil indenfor, så skal du først sige den hemmelige kode. Det er nemt nok. Fars tykke mave. Det er rigtigt. Ja, jeg synes altså, det er en temmelig fjollet kode. Du godeste, måske var dinosaurusen ikke helt så farlig, far Gris. Undskyld, Gustav. Nej, dinosaurusen var meget venlig. Den spiste en masse græs. Far Gris. Ups, undskyld. Jeg var bare en dinosaurus. Far, hvorfor blev prinsessen kaldt den søvnige prinsesse? Det kommer vi til. Forstår I? Solen gik ned. Månen og stjernerne kom på himlen. Alle blev meget søvnige. Men den mest søvnige af dem alle sammen var den søvnige prinsesse. Gurli, er du søvnig? Nej, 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 far. Jeg er ikke spor søvnig. Men det er der en anden en, der er. Gustav, vågn op. Du går glip af slutningen. Ja, Gurli er måske ikke søvnig, men det var den søvnige prinsesse. Hun var helt udmattet af at se på sig selv i spejlet hele dagen. Nu skal jeg bære dig i seng. Godnat. Den søvnige prinsesse var så træt, at hun faldt i søvn lige med det samme. Tak for godnat-historien, kong far. Det var så lidt, dronning mor. Og vores lille prins og prinsesse kunne også godt lide den. Det ved jeg ikke. Det var fars mave. Min maverumlen er en af naturens bedste lyde. Det betyder, at det er spisetid. Jeg elsker tomatsuppe. Det gør jeg også. Der har vi endnu en af far Grises naturlyde. Hvad? Kom så, børn. Ind i teltet. Det er sengetid. Vi kan ikke være der alle sammen. Teltet er alt for lille. Det skal nok gå. Ind med jer. Lidt længere ind, mor Gris. Far, du er alt for stor til teltet. Pyt med det. Jeg vil også hellere sove udenfor. Godnat, far Gris. Godnat, far. Nat. Godnat, alle sammen.
Mor Gris, Gurli og Gustav sover inde i teltet. Far Gris sover udenfor under stjernerne. Ah, jeg elsker friluftslivet. At sove i fri luft med udsigt til stjernerne. Det var måske alligevel en rigtig dårlig idé. Nu er det morgen. Far, vi har sovet rigtig godt inde i teltet. Hvor far? Far Gris er væk. Stakkels far Gris. Han er sikkert frosset i nat. Men hvor er han nu? Hvad er det for en lyd? Det lyder som en, der snorker. Far Gris. Hvad? Farmand, du er i sikkerhed. Selvfølgelig er jeg i sikkerhed. Jeg er ekspert i teltur. Jeg har sovet i bilen. Skøger jeg, far Gris? Jeg elsker teltur. Bedstemor Gris har lavet pizza til frokost. Og her er der en salat, lavet af bedstefar Grises tomater, salat og agurk. Værsgo at spise, venner. Gustav har spist sin pizza, men han kan hverken lide tomaterne, salaten eller agurkerne. Jamen, Gustav dog, kan du ikke lide salaten? Nej. Gustav, prøv at smage et lille stykke af den dejlige tomat. Gustav, det her er en agurk, som bedstefar Gris selv har dyrket i sin have. Prøv et stykke salat, Gustav. Det er lækkert. Nå, så sjov, Gustav. Prøv lige at se, hvad jeg laver. Nu er det en dinosaurus. Dinosaurus? Gustav elsker dinosaurer. Gustav spiser både tomaten, agurken og salaten. Det var godt, Gustav. Vil du have noget mere, Gustav? Mæt. Gustav, er du så mæt, at du overhovedet ikke kan spise mere tomatsalat eller agurk? Gustav er for mæt til at spise mere. Gustav, kan du slet ikke spise noget som helst? Gustav kan slet ikke spise noget som helst. Det var trist. Så kan du vel heller ikke spise noget chokoladekage? Chokoladekage? Du godeste! Gustavs appetit er da vist vendt tilbage. Hvor er vandet? Gurli, hold op! Undskyld, mor. Far Gris! Er du rar at slukke for vandet? Ingen grund til panik. Nej, de er alle sammen blevet våde. Ja, bilen blev da vasket. Vi blev alle sammen vasket. Gå ind og tør jer, mens jeg pusser bilen. Vi ses om lidt. Ja, vi ses. Far Gris pusser bilen så godt, at han kan spejle sig i den. Sikke et sjovt ansigt. Det er Gurli og Gustav. Og mor Gris. Sikke en flot skinnende bil. Ja, jeg er lidt af en ekspert på området. Kom så, jeg kører i dag. Er alle klar? Ja, vi er. Så lad os køre. Og så holder vi alle sammen bilen ren i dag. Ja, mor Gris. Ja, mor Gris. Mor,
har gjort bilen helt mudret igen. Slemme mor. Din slemme rodemor. Det var det, far Gris. Nu er du tør. Det regner ind i huset. Det bliver vådt på gulvet. Nej. Hvad skal vi gøre, far Gris? Bare rolig. Far Gris samler dråberne i en spand. Det var smart, far Gris. Det var da nemt nok. Hvad? Hurtigt, vi må finde noget andet, vi kan sætte under. Det var godt, Gurli. Det var da nemt nok. Mor, torden larmer rigtig meget. I skal ikke være bange, børn. Der sker ikke noget. Lad os tælle fra det blinker til det brager. Jo mere vi kan tælle til, jo længere væk er tordenvejret. 1, 2, 3. Det var 3. 1, 2, 3, 4, 5. Det var 5. Tordenvejret er på vej væk. Tordenvejret forbi nu. Tordenvejret har lavet en masse mudderhuller i haven. Gurli elsker at hoppe i mudder. Alle elsker at hoppe i mudder. Jeg elsker tordenvejr. Det kan lave mudderhuller. Plisk, plask, plisk, plask. Mor, vi har danset som svaner. Gurli klarede sig rigtig fint. Jeg skulle danse så yndefuldt som overhovedet muligt. Det lyder dejligt. Skal jeg vise dig, hvordan vi gjorde? Vent til vi kommer hjem. Så kan både far Gris, Gustav og jeg se det. Hej hej. Gurli og mor Gris er hjemme igen. Gustav, skal jeg vise jer, hvordan man danser ballet? Er det meget svært? Det var let nok for mig. Men dig og Gustav og mor vil nok synes, det er meget svært. Først skal vi have noget musik. Godt. Nå, Gustav, far og mor, I skal gøre det samme som mig. Madame Gazelle brugte sjove ord, men faktisk skal man bare bøje benene og hoppe. Det er Patricia, det. Jamen far, du kender jo det sjove ord. Mor Gris og jeg var ret gode til ballet engang. Pas nu på, far Gris. Vores speciale var en patte-dø. Hopla! Sådan var det altså ikke dengang. Fjollet, far Gris. Måske skal vi bare se Gurli danse ballet. Ja, for jeg er den, der er bedst til det. Jeg er en vidunderlig svane. Jeg havde helt glemt, hvor hårdt det er at have fødselsdag. Far Gris, Gurli og Gustav pynter op i stuen. Hvor er det sjovt! Bedstemor Gris og bedstefar Gris kommer for at fejre mor Gris. Tillykke med fødselsdagen, mor Gris! Vil du ikke med indenfor? Jeg må ikke komme ind endnu. Far Gris, Gurli og Gustav laver hemmelige ting til min fødselsdag.
Hvor herligt. Vi ses om lidt. Hej hej. Mor, kunne du tænke dig at komme indenfor nu? Ja, meget gerne. Luk øjnene. Du må ikke åbne dem endnu. 1, 2, 3. Nu må du kigge. Tillykke med fødselsdagen, mor Gris. Sikke en dejlig overraskelse. Pus nu lysene ud. Og ønsk et eller andet. Mor, mor, her er din gave. Hvad tror du, det er? Jamen, det ved jeg ikke. Åbn den og se. Det er en rigtig flot kjole. Hvor er du bare flot, mor. Nu mangler du bare en anledning til at tage den på. Hvad er det? 2 billetter til teatret i aften. Tusind tak. Mor Gris elsker at komme i teateret. Og bedste mor Gris, og jeg skal nok passe smågrisene. Hurra! Sikke en dejlig fødselsdag. Jeg er da bare verdens heldigste mor. Du er i hvert fald den smukkeste. Gustav, jeg vil slet ikke sove. Skal vi ikke holde os vågne hele natten og se tandfæen? Jeg tror, at tandfæen kommer for sent. Det var længe før tandfæen kommer. Hvor bliver tandfæen dog af? Hvad er det for en lyd? Er det tandfæen? Gustav, kan du også høre noget? Gustav. Nå, det er bare Gustav. Han er så træt, at han er faldet i søvn. Gustav er ikke særlig god til at holde sig vågen. Men det er jeg. Jeg vil holde mig vågen og se tandfæen. Jeg falder ikke i søvn. Nu kommer tandfæen. Men Gurli er faldet i søvn. Hej, Gurli Gris. Kunne du tænke dig en mønt i stedet for din tand? Sikke en pæn og ren tand. Tak, Gurli. Godnat. Gurli, Gustav, vågn op. Det er morgen. Hvad? Jeg sov slet ikke. Kom tandfæen i nat. Nej. Lad os prøve at se under din pude. Se, Gurli. Tandfæen har været her, og hun har lagt en mønt til dig. Hurra! Hvad gør den blå knap så? Aner det ikke. Lad os se. Jeg elsker den nye bil. Kan vi beholde den? Nej, vi kan ikke beholde den, Gurli. Vi har bare lånt den i dag. Åh, nej. Nu bliver det vist regnvejr. Ja, jeg må nok hellere få taget på. Nå, hvad er det nu for en knap, jeg skal trykke på? Ups, sikke noget. Aha, det må være den her. Den nye bil sprøjter vand på far. Fjollet, far. Det er da ikke taget. Den knap. Ups, det var ikke den. Den der. Far Gris har glemt, hvad det er for en knap, der lukker taget. Jeg tror ikke, den her bil kan lide mig. Lad os prøve den røde knap. Hurra! Men nu er det holdt op med at regne. Kan vi slå taget ned igen? Åh ja. Hvad for en knap er det nu? Den røde knap. Hurra! Bedstefar, hun har repareret bilen. Jeres bil er klar. Hurra!
Tak, bedstefar hund. Behold resten. Tusind tak, far Gris. Farvel. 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 Hej, hej. Ah, det er rart at sidde i den gamle bil igen. Den nye bil var rigtig sjov, men jeg kan bedre lide vores gamle bil. Og jeg tror, at vores gamle bil kan lide os. Ikke også? Her er flasken. Det var flot, Gurli. Lad os se, hvad der står i brevet. Åh, det er en besked fra en pirat. Mor, kan du læse piratens besked? Piraten har en ret dårlig håndskrift. Piraten har en glimrende håndskrift. Jeg kan altså ikke læse, hvad der står. Der står der helt tydeligt, følg pilene. Følg pilene? Gustav har fundet det næste spor. Pinde, der ligner pile. Se, vi skal den vej. Se, Gustav, en nøgle. Gurli har fundet det næste spor. En nøgle. Virkelig godt, Gurli. Nu skal du bare finde en skatkiste til nøglen. Men nu er der ikke flere spor. Måske skulle du kigge på kortet igen. Se, Gurli, der er to æbletræer på kortet. Her er der et æbletræ, og her er der også et. Så må skatten jo være lige her. Lad os prøve at se. Åh, nej. Det ser ikke ud til, at der er noget. Øjeblik. Der er noget dernede. Wow! Skatten! Hurra! Jeg har nøglen til skattekisten. Wow! Helt utroligt! Guldmønter! De må være en formue værd. Det er faktisk endnu bedre. Det er ikke guldmønter. Det er chokolademønter. Og der er en chokolademønt til hver. Hurra! Jeg kommer og besøger dig. Jeg tager sygeplejerskekostyme på. Frida Får kommer for at besøge Gurli. Frida har taget sit sygeplejerskekostyme på. Herluf Hund og Karina Kanin er også med. Hvordan har du det? Jeg har det altså ikke så godt, Frida. Jeg er nødt til at ligge i sengen. Er der noget, vi kan gøre for dig? Gider du hente noget appelsinjuice? Okay. Det ser ud til, at Gurli nyder det hele. Tusind tak, Frida. Har du det bedre nu, Gurli? Ja, lidt måske. Herluf? Spørg lige mor, om jeg må få noget is. Og Karina, gider du ikke hente nogle blomster ude i haven? Dr. Bjørn kommer for at se, hvordan Gurli har det. Åh, godt. Sygeplejersken er her allerede. Hvordan har patienten det? Jeg er ikke sygeplejerske. Det er bare noget, vi leger. Og javel. Vil du gerne have mig til at se på patienten? Ja, tak. Nå da da. Ikke flere røde prikker. Du har det meget bedre. Er jeg ikke bare lidt syg? Hvad føler du selv? Jeg må nok hellere blive liggende lidt endnu. Jeg har lyst til at spille et eller andet med bolden ude i haven. Hvem vil være med? Mig. Også mig. Oh, der kan man se. Patienten er rask. Gurlis hikkekur virker vist ikke. Gustav, du gjorde det helt forkert. Jeg kender en bedre kur mod hikke. Først skal du hoppe op og ned 3 gange på 1 ben. Så skal du vifte armene op og ned og stikke tungen ud. Og nu
hurtigt rundt. 3 gange. Gurtis nye kur virker heller ikke. Gustav har stadig hække. Jeg har det. Man kan kurere hække ved at give den hækkende gris et chok. Gustav, jeg forskrækker dig lige. Men du må huske på, at det bare er en leg, og at det kan kurere din hække. Husk nu, det er kun noget, vi lader som om. Gurli, du må ikke lege så voldsomt med Gustav. Han er ikke så stor. Undskyld, mor. Jeg prøvede bare at kurere hans hække. Gustav er holdt op med at hække. Her kommer far Gris med 2 store glas juice. Gustav, hvis du drikker for hurtigt, så får du bare hække igen. Jeg er meget større end Gustav. Jeg kan drikke juice lige så hurtigt, som jeg har lyst til. Sjovt. Det er faktisk ikke så nemt at køre uden støttehjul. Vil du have hjælp, Gurli? Ja, far. Meget gerne. Okay. Klar. Parat. Kør! Du må ikke slippe, far. Bare rolig. Jeg har dig. Ej, det går rigtig, rigtig godt, Gurli. Hvad først, far? Bare brug pedalerne. Gurli kører helt selv. Uden støttehjul. Far, du slap mig jo. Du har cyklet selv rigtig længe. Har jeg? Du er jo faktisk rigtig god til det. Er jeg? Åh, jeg kan jo godt. Se lige mig, se lige mig. Jeg kan jo køre rigtig på cykel. Her lå Frida, Karina. Se, jeg behøver slet ikke min støttehjul mere. Se lige mig! Hvem kommer først ned til græskarret? Gurli, pas på! Mit græskar! Jeg kommer først! Gurli ser sig vist ikke ordentligt for. Wow! Ups! Åh nej! Gurli har mast far Grises græskar. Du må undskylde, jeg mast dit græskar, far. Pyt med græskarret. Det vigtigste er, at du ikke slår dig. For fremtiden må du altså se dig lidt bedre for. Det skal jeg nok prøve på, far. Godt. Nå, men nu da græskarret er mast, kan jeg bare bage en græskartærte. Jeg elsker græskartærte. Ja, og fars græskar er heldigvis så stort, at der bliver græskartærte nok til os alle sammen. Gurli elsker hemmeligheder. Mor, der er ingen, der ved, hvad jeg har i æsken. Åh, hvad er det, Gustav har? Jeg har også lavet en æske til Gustav, og han har lagt hemmelige ting derned. Og det er kun Gustav, der ved, hvad det er. Gurli vil gerne vide, hvad der er i Gustavs æske. Det er selvfølgelig Gustavs legetøjsdinosaurus. Nej! Gustav har ikke lagt sin dinosaurus ned i æsken. Det er alt for svært. Jeg gætter det aldrig. Gurli synes pludselig, at hemmeligheder er ret irriterende. Hvis du nu viser Gustav en ting fra din æske, så kan Gustav vise dig en ting fra sin. Okay, men så skal vi også gøre det samtidigt. Det var en god idé. Jeg tæller til 3, og så viser I, hvad I har i æskerne. Klar? Ja. 1, 2, 3. Gustav har en tromme. Og Gurli har en trompet. Åh, dejligt. Ja, det lyder virkelig godt. Har I flere hemmelige ting? Gustav har en lækker kage. Åh. Men Gurlis æske er tom. Jeg har ikke andet. Nå, men det har jeg. Værsgo, bare tag.
Gustav, Gurli, mor Gris og far Gris kan rigtig godt lide kager. Jeg har ikke nogen hemmelig æske, men jeg ved godt, hvor jeg vil gemme min kage. Kan I gætte hvor? Vil du gemme den i køleskabet? Nej, det er et ganske særligt sted. Min mave. Lækkert. Jeg vil også gemme min småkage i min mave. Også jeg. Bare rolig, Gustav. Far skal nok få dragen ned. Hurra! Pas på, der er en stor mudderpøl. Gurli og Gustav elsker at hoppe i mudder. Må vi hoppe i mudder? Må vi? Nej, jeg vil ikke have pladeret til. Gør plads, børn. Vær nu forsigtig, far Gris. Jeg ved, hvad jeg gør. Vær nu forsigtig. Du er der næsten, farmand. Far Gris, du er alt for tung til den gren. Sluder. Jeg ved lige præcis, hvor tung jeg er. Sådan. Hurra! Far Gris har reddet dragen. Nej. Nu bliver de alle sammen dækket af mudder. Det er bare mudder. Far Gris er heldigvis ikke kommet til skade. Og han har fået dragen fri. Mor, når vi nu alle sammen er helt beskidte, må vi så ikke godt hoppe i mudder? Jo, det må I vel. I kan alligevel ikke blive mere snavset. Og jeg tror, det er far Gris, der vasker i dag. Gurli og Gustav synes, det er sjovt at hoppe i mudder. Mor, vi har jo noget jordbærkage. Jamen, hvis der er mere kage tilbage, så må I godt give det til ænderne. Alle er vilde med mor Gris' hjemmelavede jordbærkage. En veps. Jeg hader vepse. Væk! Sikket på styr, mor Gris. Det er jo bare en lille veps. Gå væk, veps! Bare stå stille, mor Gris. Så flyver den sin vej. Der kan du bare se. Man skal bare stå helt stille. Hey, forsvind! Væk! Oh, hjælp! Oh, væk! Få den væk! Oh. Jeg håber ikke, vepsen stikker far. God dog, din lændige veps! Nej, far Gris løber så hurtigt, at vepsen ikke kan fange ham. Skal vi ikke spise kagen, inden vepsen kommer tilbage? Nej, vi glemte at lave noget til ænderne. Jeg tror, jeg slap fra den. Du sagde godt nok, du ville tage dig en løbetur, far Gris. Men jeg troede ikke, du ville gøre det. Det var godt, jeg ikke tabte mit stykke jordbærkage. Stop, far. Vi har lovet ænderne et stykke kage. I er nogle heldige ænder. Kan I sige tak til far Gris? Jamen, velbekomme da. Vi skal til at hjemad. Kan I sige farvel til ænderne? Hej, hej, ænder. Vi ses en anden gang.